Nej, for Skyd nu, ram os nu. wow. Skal jeg smide på? Det var flot, den der før. Hvad? Skal jeg smide på, mor? Mor, skal jeg smide på? Ja, gør du bare. Det ser sygt ud, det her. Ja, det ligner. Eller jeg tror overhovedet ikke, at det kunne ske i virkeligheden for noget. Jeg troede bare, det var computer lavet. Og det er det selvfølgelig. Far, mor, prøv at skyde på mig. Det er ikke mig, der får den deroppe på siden. Hvad er det? Det er... Prøv at skyde til venstre for os. Hva? Prøv at skyde til venstre for os. Wow. Der. Nej, hun skulle være en grej også lige stået der. Det var altså lige perfekt. Fjern greven.